Fordi det dernede, der får man hele år udsigt. Ja, jeg vil prøve dernede. Det ser ikke så godt ud, når jeg går og smasker på tyggegummi. Du skal gå lidt hurtigere, når det her lov vil gå. Det er en flot nok by med udsigten her. Det er jo næsten noget af det højeste punkt, vi er på her. Der er lige nogle bjerge, der er helt derude. Hvad for nogen? Pokloven? Der er vist pålandsvind i der lugter, sagde jeg. Det suger i mig. Så er du dårlig. Mine penge går og klapper i lommen. Hold da kæft, nu må jeg ikke håbe, det lort det skriger sammen. Fy for helvede, fik jeg lige lidt grimme ånd i det her kig. Og tape. Det er bånden, der bare vil løbe. Det er lige meget bare at lade på. Jeg har et bånd med det. Et 1 timers bånd, nu er det bare. Jeg har sådan set taget dig, du. Vent. Vent. Hvad vil jeg se, så gør du ud. Miau. Det er faktisk meget vand lige omkring. Nu kommer her. Fortsæt der. Jeg kan ikke lide at gå med en. Jeg kan ikke lide at gå med en. Nej, det blinger ikke batteri nu. Det kan kun tabe, ikke? Jo. Godt nu. Så går du hen. Jeg er ikke sikker på, at jeg fik det. Jeg tænkte nærmest, om du ville have taget et billede af mig. Det kan jo lige godt, når det her lort løber. Det var jo ikke længe, når der står tape. Der er 2 minutter tilbage. Ja, da. Ja. Ikke så tæt på. Nej, det er det. Jeg ser grimt ud, når man ser dig og kigger ned. Ja, stå der. Prøv at stå der. Får jeg havnen med. Og dig. Jeg kan godt prøve at se, om jeg kan tage øen rundt omkring. Jeg går lige lidt højere. Vi er fandme helt nede i den spids der. Jeg har vandet derude. Ja, det ved jeg godt. Man kan komme for tæt på. Ja, vi bor næsten på det højeste punkt, der er det hotel, vi har. Og blev klokken hele tiden. 20.25, og det vil sige 19.25.